der spiller helt i hvidt. Hjemmeholdet var fra starten hurtigere på bolden end Silkeborg, der tilsyneladende var for imponeret af deres berømte modstandere, eller var det nærmere? Farlige Brøndby-hjørnespark var de første advarsler til Silkeborg. Her John Jensen. Målmanden fumler med bolden, og Michael Greve redder på stregen, der spillede 19 minutter uden Silkeborgs scoringsforsøg. Men her frispark imod Ingvar Johansen Silkeborg. Han fører Poul Jensen lige i forsvarsmuren. Får nyt tilbud. Men barnemad for Peter Schmeichel. Og minuttet efter topscorer Hans Erfurt til Frank Petersen. Men en god fodparade af målmand Schmeichel. Men for ofte var Silkeborg-angriberne for febrilske i afslutningerne. Og så Brøndbys bedste tilbud efter 26 minutters spil. Claus Nielsen taber bolden til Ole Madsen og på overlæggeren. Og indkast af Silkeborgs Flemming Holm. Der får bolden tilbage her. Og så en alt for løs tilbagelægning til målmanden, som Claus Nielsen hurtigst er over, og 1-0 til Brøndby. Og så er anfører Poul Jensen igen på spil. Tager chancen, og lige ved at overrumple Peter Schmeichel. Og i starten af anden halvleg holdt Silkeborg åbent hus med foræringer på samlebånd. Igen Claus Nielsen hurtigt fremme, da Kim Vilfort forlænger en høj aflevering, og 2-0 kun 3 minutter efter pausen. Målmand Gert Christoffersen absolut ikke sagesløs. 5 minutter senere. Per Steffensen til Ben Christensen. Og en dyb stikning. Brian Skaarup og målmand Christoffersen går i vejen for hinanden, og en helt ren foræring til Brian Laudrup. Omkring den halve time frispark til Brøndby. John Jensen, Lars Olsen og Per Steffensen alle parat til at skyde, når Silkeborg-forsvaret kommer langt nok væk. Og det sørger dommer Kurt Sørensen for. Per Steffensen sparker, målmand Christoffersen fejlplaceret. Uha. Og kun 2 minutter senere frispark mod Ben Christensen. Målmand Christoffersen venter åbenbart en høj aflevering ind i feltet, og han åbner totalt for John Jensen til 5-0. Og så en enkelt mulighed for Silkeborg til et trøstmål. Bakken Brian Skaarup til Hans Erfurt. Kiks dribler sig fri, men afslutningen, det var der ikke råd til i første division. Og her i kampens sidste minut, langt udspark fra Peter Schmeichel til Claus Nielsen, videre til Torben Frank og til Kim Vilfort, der sørger for tenniscifret 6-0 hos en uheldig og usikker Silkeborg-målmand.